bugget. Hey, skal vi ikke lave et lille hus her? Nå nej, der er en grotte. Prøv at kigge på min skærm. Der er en grotte derovre, hvor vi kan... Hvad? Det er fordi Mikkel han har været rundt i game mode og kigge alle stederne. Nej, det var dig, der faldt ned det her hul der. Ja. Selvfølgelig faldt jeg ned. Nej, det har jeg ikke taget. Ah! All the way across the sky. Hvis I ikke kender den sang, Shake It Out. Nej, ikke på Smosh. Nej, mand. Okay. Hey, er du med på, at vi laver sådan et, hvad det hedder, et skib, du ved, som hus? Tak. Ikke bits. Bitch. Ja. Ja. Bært. Bært og bomber. Hvad er der? Hey, når vi skal nok på et tidspunkt have noget til det der kraft. Nå, lort. Jeg dør. Nej, selvfølgelig kan man ikke det. Nej. Vi skal jo ikke bruge snyd. Ja. Bare rolig, jeg prøver bare hurtigt at nå derhen igen. Hvad? Ja, det ved jeg ikke. Oh shit. Creeper. Wow, der er godt nok mange monstre dernede. Det er da helt ikke sige, vi har det på hard. Sådan. Nej, lort. Sugar. Hvis I synes mig, Mikkel er de dårligste til det her, så har I gættet ret. Det er rigtigt, gættet ret, whatever. Jeg er bare ordspasser. Det kan seerne ikke lave noget om. Græs. Nope. Ah! Fuck mig snart. What? Hvad sker der? Det er Mikkel, måske skulle bevæge dig. Nej. Til nogen hjælp mig, mand. Okay. Wow, vi har bare den bedste start. Alt det bare, bum, væk.
Og du har lavet en ovn. Ja. Namme. Hey. Hvorfor er det ikke 3D? 3D. Ja. Det er ikke 3D våben. Eller ikke 3D ting. Ikke ved mig i hvert fald. No. Whatever. Jeg er ikke klart kommet til at... Sådan der, hvem har det badass svært nu, hva'? Altså, du har noget grimt hår, mand. Bare lige sådan, Mikkel, han har ikke rødt hår i virkeligheden. En Bruno. Ja, det samme dyrt. Ej, jeg er nok mere sort. Og I skal bare kalde mig dyrt. Også, han hedder Tanom. Og jeg hedder Snordyr. Voilà. Tanom, ja. Det er det, han hedder. Parnomse. What the fuck? No, we go to snow biome. Normal biome. Sand biome. Lige ved siden af hinanden. Ja, prøv at se der. Snow biome. Sand biome. Wow, det er sejt. Prøv at vente, hvor er du henne? Jeg skal også lige vise det på kamera. Hvor er jeg? Prøv at se. Se. Normal biome. Snow biome. Og desert biome. Hey, der er pumpkins deroppe. Det ved jeg godt. Så meget. Ja, sådan lidt noget. Hey, tager du vores ting med? Og så, hold on, jeg hugger lige det her træ. Nej, vi kan ikke bruge det der. Det kan man stadig. Vi ser ikke færdigt på grund af, at det er... Efterligning. Mikkel, han er bare dårlig. Ikke lave reklamer for andre YouTube-kanaler. Sådan der, Mikkel, der er en grot her, vi kan bruge som hus. Med noget kul ind i. Nå. Der er også en anden grotte. Godt. What the heck? Haha! Du er døde. Nå, haha. Dårlige reklamer laver Puh, nej. Hvad? Hvad? Nå, ja. Så spejder kan du vide det bare. Og jeg hedder Teletubbies. Vi må også gerne lave en kalender og sådan noget. Teletubbies dyr. Dyre Teletubbies. Hey Mikkel, kommer du ikke snart herover? Mikkel, du kan ikke klare det der. Kommer du ikke snart over? Wow, der er 3 creeper. Mikkel, kom nu bare herover. Du kan ikke klare det der. Mikkel, kom nu. Ja, men så skal du altså også komme. Nej. Okay, nu er det skærm. Nej, ikke det. Ja, men jeg er bare klar til at gøre det.
det her, det bliver vi nødt til at gøre, når nogen er for noobede.